Jamen, vi har fået givet en figurfølge med 4 figurer, og omkredsen på de 4 figurer, den hedder 2, 6, 12, 20. Og vi ønsker så at finde den 7. figur. Umiddelbart så kan vi ikke lige se nogen sammenhæng i de her tal. Så vi vil prøve at se, om vi kan se en sammenhæng ved at se, hvad forskellen er på tallene her. Og den første forskel, det er på 4. Så er forskellen 6 og 8. Umiddelbart så er der heller ikke så meget sammenhæng der, men hvis man tager den næste forskel, altså i anden kvadrat, så er der en forskel på 2, og den vil være konstant der i anden kvadrat. Så på den måde kan vi finde, hvad omkredsen skal være i figur nummer 5, ved at sige, at den næste forskel også skal være 2, så må det være 10 her. Og den skal altså så have en omkreds på 30. Igen, den næste omkreds, der skal være en konstant på 2 og 12, og derfor skal omkredsen være 42. Og på den måde kan vi komme frem til, at omkredsen i figur nummer 7 skal være på 56. Og så kan vi altså tegne kvadratet med en omkreds på 56. Og det var vist det. Så vil vi prøve at plotte vores tal ind i Excel og se om vi kan finde en direkte formel. Og det gør vi ved at sætte figurnummerne ind op til 7. Og så efterfølgende vores omkreds 2, 6, 12, 20, 30, 42, 56. Og det giver en graf, der ser sådan her ud. Og vi finder nu en tendenslinje. Og der skal have en RIN-værdi, der er tættest på 1. Den har vi fundet ved den polynomiske, der siger, at den direkte formel hedder x i anden plus x plus 3e minus 14. Men da det tal er så lille, så går vi væk fra det. Så vi har en direkte formel, der hedder x i anden plus x, eller y lige med x i anden plus x. Og hvis vi prøver et eksempel over fra, hvis vi nu tager 5, så ved vi 5 i anden, det er 25, plus 5, det er 30.